Jeg spænder er blevet hørt. Mark Swagger er tilbage. Jeg ved ikke, at det er længe siden, I har set noget fra mig, men det var fordi, der var nogle problemer med min Facebook. Fik for mange friend requests, så det kunne Facebook ikke lide, så de var nødt til at lukke profilen ned. Så nu har jeg lavet en fanpage, så der burde ikke være nogen problemer. Jeg ved ikke, at der har været utrolig meget efterspørgsel efter en ny video, men bare rolig, Mark har hørt jer. Jeg er nuværende i gang med et lille projekt sammen med nogle homies. Det involverer noget med musik, mere kan jeg ikke sige på nuværende tidspunkt. Men i mellemtiden, imens I venter på det, så tænkte jeg, at jeg vil give jer nogle fraklip fra min første datingvideo, som jeg ikke rigtig synes passede ind i videoen. Men nyd den, bitches, og stay tuned for mere med Mark. Vi ses. Swag is out. I sidste uge, der var det jo rimelig lækkert vejr. Der kom endelig noget sol og sommer. Fucking HD. Så der var vi lige nogle venner ude på Bellevue og Valley Beach. Der vi bare sidder der i tanktop, shorts, solbriller. Det skal helst være noget med noget farve, ikke? For ellers så skiller man så lidt ud. Stunner shades, de er fucking 3D. På Roskilde, der var det selvfølgelig store navne, man var inde at se. Så Niklas, selvfølgelig, det var en fucking vild fest. Ja, Spectres, det var fucking vildt. Især da de hævde Medina med op på scenen og spillede Luksus. Der var jo også lige Herning og her Jay-Z og Kanye. De tog det selvfølgelig også lige Malmø. Jeg skulle ikke høre Niggas in Paris nok gange. Min yndlingssang med Wiz, det skulle nok være Young, Wild and Free. For det er jo bare soundtracket til mit liv, altså. Jeg skulle da lige glad med, at jeg drikker og ryger og fester. En gang lige. Forresten, hvis du skal have en chance for at komme på date med mig, du skal i hvert fald have en Mac-computer, for altså det der Windows, det holder bare ikke. Shaka Loveless, Raske Penge, Klumpen, alt det der reggae der, holder fucking meget. Jamen altså, jeg har jo været nede med Wafande fra starten også. Og hørte den der Wardy der for 3 måneder siden, eller hvornår fanden det var, den kom ud. Lige da den var helt ny og helt vild. Så var der en eller anden jagtner, der satte sangen på her forleden til en fest. Så stod bare og tænkte, hvad fanden altså. Kom med på måden, mand. Altså, du er jo så langt bagud. Det var jo simpelthen så pinligt, jeg kunne slet ikke bære det. Altså, hvad fanden sker der? Så jeg skyndte mig bare over at hæve iPod'en ud, stikket og satte Niggas in Paris på. Som sagt, det kan man jo aldrig gå galt i byen med, ikke? Det er jo det, folket vil høre. Det er det, folket vil have.